Jonas har skrevet nogle spørgsmål til os. Det første er, hvad synes I om mig? Sød. Ven. Hvornår kan du være sammen med mig? Det ved jeg ikke. Hun har ikke så meget tid bag. Vil I miste en fodbold, beholder jeres internet? Nej. Hvis der stod en klovn ude for jeres vindue og grinte af jer, hvad vil I så gøre? Smadre. Den skulle da bare fuck af. Hvorfor laver I en adskillsvideo? Vi er lyst. Vi keder os. Hvad lavede I før I lavede denne video? Hvorfor skal man stille spørgsmål i en adskillsvideo? Så er det ikke en ordentlig video heller. Kage vil slinke den. Kage. Så er der nogle spørgsmål fra Nadia. Så her. Hvad synes I om mig? Kender dig ikke. Så, hvad er det bedste I ved? Familie? Ja. Og Justin Bieber. Hvad var det, I spiste sidst? Jordbær. Yndlingsfarve. Lilla. Hvilket dyr er klammest? Slange eller edderkop? Edderkop. Sommer versus vinter. Sommer. Så er der flere spørgsmål for Jonas. Hvad synes I om Justin Bieber? Ja. Dejligt. Hvorfor synes I, hans musik er godt? Han fortæller sin historie. Han synger godt. Hvorfor blev I en belieber, eller hvad nu end det hedder? Fordi vi vil høre hans musik, og så tænker vi på... Ja. Hvorfor skal Justin Bieber i fængsel? Fordi han ikke skal. Hvor fanden har du læst det her lige tilbage? Ved I, hvor svært det er at finde på spørgsmål om Justin Bieber? Nej, det er det faktisk ikke. Nej.